Hvad så? Goddag alle sammen. Hjertelig velkommen til en super, super, super tidlig stream. Jeg ved ikke, hvad der sker, chat. Jeg kan ikke forklare det. Danmark er her. Lyset er her. Skal Rillo i gang i dag? Det skal han kraftigt, men det kan jeg love for. Det kan jeg love jer for. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg tænker måske, vi skal køre noget taxa. Vi skal skifte tøj til noget lidt mere casual. Og så skal vi højst sandsynligt ud og køre noget tøj. Vi skal ud og finde noget andet tøj til noget taxa. Okay, først og fremmest, så tror jeg, vi skal tage jakken og så skrotte den en gang. Fordi den duer sgu ikke helt. Og så skal vi lige have noget, vores arme vil jeg rigtig gerne have igen. Der. Det kunne også være rigtig lækkert. Sådan der. Og så skal vi have fat i den. Jeg ved ikke, jeg har både skjort og t-shirt på. Det er lidt vildt, er det ikke det? Sådan der. Og så skal vi have fat i en... hvad fanden er det t-shirt det her? Nej, hvad fanden er det? Hvad er det jeg har udover? Hvad fuck er det jeg har på udover? Det er ikke en vest. Hvad fanden er det jeg har på udover? T-shirt 15. Er det det? Jamen t-shirt er der sgu da ikke. Jeg har ikke nogen t-shirt. Vent, er det fordi min karakter har rendt rundt med en default eller hvad? Er det en jacket? Nej, det er heller ikke en jacket jeg har på. Er det en default t-shirt eller hvad? Nå, det er fordi 15 den er en vest. Okay, jamen det hjælper også stadig ikke noget. Det vel t-shirt 15. Det har jeg gjort nu. Men det er som om at den er ikke rigtig okay, jeg fair nok. Det var, hvad nu hvis jeg ikke vil have t-shirt på? Det er også lige meget. Vi skal i hvert fald have et eller andet taxa. Vi skal have noget taxa-klons på. Taxa. Kan ikke engang gjort det. Og så, man kan ikke engang gøre den i andre farver, satans. Stille og roligt taxa, skulle jeg til at sige, og så kommer det derfra. Det er ikke så stille og roligt. Kør taxa, men der er ingen grund til at gå lignende ud, og så bare lignende mongol. Det synes jeg måske er voldsomt. Hvad fanden skal vi tage på her? Hvad fanden er en god taxa, tror jeg? Jeg bruger ikke noget visual mod i 5M, fordi jeg er evnsvag. Jeg har ikke lige forstand på at installere det. Og den kan man ikke få i andre farver heller. Den der ser pæn ud, bare ikke den farve. Hvorfor fanden kan jeg ikke skifte farve på lortet? Den kan man godt. Den der pølse, jeg kan man godt skifte farve på. Ej, det er typisk. De fleste har skjorte på. Jamen det har jeg. Det er også det, jeg sidder og kigger i, er det ikke? Jeg er bare sådan lidt skjorte. Nej. Hvor fanden er skjorterne? Helt væk. Så en gang t-shirt. Men t-shirtsene ligger jo bare, hvad hedder det? Jeg forstår ikke, hvorfor jeg har en t-shirt på udover. Hvis jeg gerne vil have den t-shirt væk, der ligger over mig lige nu, hvad fanden gør jeg så? Det giver ingen mening, der ligger en t-shirt ovenpå. Det er en jacket 0, som er en hvid t-shirt. Er det det? Åh, for helvede det. Så er det minus 1, eller hvad? Der var den, mand. Endelig. Det ser så mærkeligt ud, det her. Hvad sker der? Hvad fuck sker der? Hvad fanden er det her for noget? Jeg har sgu da haft en skjort på, før det gik amok. Jeg har skrevet 0 ind på jacket. Den er stadig, der er stadig en jacket valgt. Jeg ved ikke lige. Det er måske også meget casual, det der. Jeg skal bare lige vælge måske en anden farve. Der er ikke rigtig noget taxa-ish i den der jakke der. Den der kan måske manipulere med noget. Ved du, vi kunne lave om i noget arme her engang. Det er min t-shirt, der går... Er det fucking... Hvad er det vest, eller hvad er det, der ligger? Minus 1, mand. Der er et den, der ligger indenunder, og det er den fucking t-shirt, er det ikke det? Kan man ikke lave den her til minus 1? Sådan der. Endelig, mand. Så laver lige den farve en anden farve. Lidt taxa-ish. Sådan der. Kraftedeme, du. Hvis du tager t-shirt 5 på, det gør sådan, så hvis der er en jakke på t-shirt, ikke går igennem. Ah, nice. Jeg har gjort det. Jeg synes, den der, den lykkes meget godt. Og så har jeg så godt nok et ur, der stikker lidt igennem. Så skal vi have en... vores hat skal være sådan lidt mere... Hvad her er det? Ej, men solbrænder hatten behøver at lave der. Hvad sker der? Jeg ved, at skrive en. Hallo? Hallo, fyr? Hallo? Ej, man. Der var den. Har du bollers og taxa-outfit, eller skal du have noget nyt? Jeg skal bare have et taxa-outfit og et bollers-outfit. Det kunne godt tænke mig. Jeg er ikke så skide glad for at ligge og, hvad hedder det, taxarere rundt i bollers-outfit. Så tænker vi lige laver et eller andet lækkert. Det går ikke skal have nogen hat på, faktisk. Og så har vi noget, hvad her er det noget, vi har et ur, der fucker lidt op. Sådan der. Og hvad har vi mere? Så ved jeg ikke, om skoene måske skal matche lidt også, bare. Sådan der. Så pants. Hvad for nogle pants? Åh, gud. Det er lidt stramme, ikke? Det er sgu fint, det der. Så ser vi save outfit, og det kalder vi så for taxi. Så kan vi altid, hvad hedder det, justere det ind senere hen, ikke? Så ganske casual. Du lige overtage smøg. Du lige have hurtigt. Du vil ikke lige så bare lige en lille kort ind. Du vil lige tage sule på. Så har vi begge dele. Det er skide godt. Så ser vi lidt mere casual ud. Så skal vi bare lige op og have fat i vores, hvad her det er, vores taxa. Vi skal prøve at holde os lidt væk fra bandekriminalitet i dag. Hvis vi kan, og hvis vi tillader os. Ny bil, det er min mit firmakøretøj til når jeg kører rundt i Bollers. Skal vi have noget der matcher jo, ikke? Men ja, det er min arbejdsbil til når vi kører rundt i Bollers. Den blev fuldstændig gennemhullet i går af Uzi-skud. Der var åbenbart nogen der begyndte at gå imod banderne nede på Southside, og så endte jeg så bare midt i det største skyderi nogensinde. Så jeg har ikke lavet andet i går end at løbe rundt og jagte folk og skyde løs og sådan noget. Så jeg tænker at vi i dag bare tager det stille og roligt. Jeg skal lige have min taxa, så skal jeg ned i hurtigt lige aflevere nogle papirer, fordi hvis jeg bliver nakket, så gider jeg ikke at have det på mig. Så er vi sgu på banen nu. Og der er allerede kunder, der vælter ind. Vi kan måske godt lige nå en enkelt kunde eller nogen, inden vi kører ned og henter vores ting i taxi. Så er der kraftedeme taxa, du er lige til tiden, du. Halløj, jeg hedder Arne, og jeg skal bruge en taxa. Okay, hvorfor har du det der maske på der? Du er ikke for at røve mig eller noget? Det er fordi, jeg er gangster. Okay, ja, det er fint, men der har jeg sgu ikke noget mod bare betale, så jeg skal faktisk lige trykke. Okay, jamen det er fordi, jeg spiller taxa, men... Ja, det ved du hvad, det er så fint. Det er så fint, ved du hvad, det skal jeg ikke blande mig en ski i det der. Jeg kører bare taxa, du ved ikke. Lige rundt og hygge. Nej. Kan du også taxa? Jeg har ikke fået nu at køre taxa, bilen går galt. Ja, jamen, det kan jeg godt forstå, ja. Der skal du bare lige huske at skrue nøglen, du ved, helt til scene, ikke? Du ved, sådan stille og roligt. Det er sæt, ja, men ja. Fanden er sæt!
Og så skal man bare trykke på den højre knap, og så kører den. Ja, ja, det, ja, ja. Det tror jeg. Ved du, det synes jeg faktisk lyder som en rigtig god idé. Det kan vi altid snakke videre om, det på et tidspunkt op. Når vi har det der centrale party, vi kalder det sådan noget transmania, kalder vi det. Ja, det kan du det, der er sådan noget transmania, det er, når man hygger herop? Nå, kommer til min arbejdsplads. Ja, ja, værsgo, men det er godt. Jeg noterer lige, du er ankommet, ikke også? Okay. Jamen, det er godt. Jamen, god dag, ikke også? Og nu er ikke med at tage alle kunderne, vel? Altså, vi er nogen, der prøver at leve det her, ikke? Jo, det vil jeg gerne. Okay, jamen, det er fint nok. Jamen, okay. Først for helvede. Ja, det er Rilos Gorgas Trans. Vi kommer i alting. Og for tidligt. Hvad så? I'm just gonna prepare you already. The guys from yesterday is here already. Åh, de er allerede i gang med at smage rundt og lave terror, eller hvad? Åh, gud. Så måske meget godt at tage en low-key dag som taxichauffør, eller hvad? Just, you know, I don't know what they're gonna do, you know? Nej, de tosser bare rundt og laver noget ballade eller noget nede på stranden der. Hvad med families? Vil de også godt det, eller hvad? I tried to see if there's any of them, but there's no one answering, so... Åh, for helvede, mand. Det bliver en lang dag, så. Dammit. Bare hold lave profil. Det kan være, du skulle få dig et taxajob, måske også. Åh, oh, man. Bare ud og køre dig taxa sammen med Rilos Gorgas. Jeg kan godt lære dig det, hvis du ikke kan finde ud af det der taxa der. Okay, let's do that. Okay, pick me up in the hood. Nej, jeg skal ikke køre med dig for helvede, mand. I'm not gonna take some cash inclusion, don't worry. Ja, så skal vi køre to rundt i taxa, eller hvad? Ja, ja. Ja, okay. Det er fint nok. Det kan vi godt. Bare det rundt og hyggeligt. I can provide the social, you know? Ja. Ja, ja. Bare husk, der er taxacam på, du ikke? Sådan, så ikke der sker nogen overfald eller noget, det ikke? Don't worry. Jeg kommer lige ned og henter dig, Vilhus. Sol, mig og måne skær, jeg ser i min taxa her, og drømmer om flere kunder, om kunder flere. Kom nu her til Rilo. Er Rilo i gang med sit eget pilotfirma? Ja, han skal lave, jeg skal lave noget pilottrans og noget andet. Jeg kan faktisk lige vise jer min den bygning, jeg har købt. Jeg var oppe og købe en bygning for $500,000 oppe i toppen af byen herop. Meget fornemt sted. Meget prestigefuldt. Det er et etablissement af ekstraordinære proportioner, altså. Nå, der har vi simpelthen maskineriet, du. Det er sgu tanken, du. Den har jeg købt. Alt det her er mit. Og det, der egentlig er lidt fedt ved tanken, det er, at den har... den er ikke lige det bedste sted at defend, men det er tæt på. Hvad fanden er det for noget? Goddag, kammerat. Lidt i efter en ansættelse, måske. Do you want to be hired? Dumme svin. Men jeg har købt den her tank, jeg ejer det her sted. Jeg har ikke lige fået lavet, du ved, tanken er i gang med at blive bygget af Mr. Green 3D, som er i gang med at designe hele tanken om. Der skal være en helikopterplads blandt andet, og kæmpe stort skilt, og du er alt det der lort der, ikke? Det bliver skide godt. Ja, goddag. Er der nogen, der har brug for noget transport? Nej. Et lille smule? Nej, vi har bil med. Lidt hyggetrans måske, bare så lidt lige ned til byen, eller jeg kan kraftigt også køre til Sandy, det er sgu fint nok. Nej, jeg har bil med. Nå, okay. Ja, men jeg skal bare lige høre. Hvad med dig? Du har brug for noget trans? Nej, ingen trans. Nej, okay. Det er fandme top tier advertisement, det der. Ja, altså transport, jeg er jo nødt til ligesom, at du vil opsøge kunderne, hvor de er, og de står tit heroppe og piller på de der juletræ der, så tænker jeg lige vil køre herop lige og spørge. Jeg ved sgu aldrig. Har du visitkort, eller hvad? Nej, jeg har kraftigt lige lagt det med min lejlighed i alle mine visitkort, fordi det lå og roer rundt du, i lommerne. Jeg har sgu ikke lige styr på, hvad fanden der var væk. Så har jeg en våbentilladelse, og så har jeg lidt visitkort der. Det var sgu lidt svært lige at finde rundt i, ikke? Ja, det kender jeg godt. Det kender jeg godt. Det er noget værd noget, hvis man kommer til at dele våbenlicensen ud. Ja, det er ikke, hvis man kommer til at give våbenlicensen væk, og så viser politiet et, Rilos Trans-kort. Så det er lidt nogle gange, så det skulle godt blive så lidt krøllet i hovedet, ikke? Jo, hvad sagde du? Rilo Trans? Rilo Skogges, professionel taxichauffør, og har eget transportfirma snart, meget snart. Professionel taxichauffør? Ja, ja. Ja, ja. Engageret og professionel. Kommer altid for tidligt. Kommer du altid for tidligt? Ja, lige præcis. Jeg kommer også i alting. Altså, du kan godt få Lamborghini, så du kan få noget helikoptertrans og noget der. Du kan bare vælge helt selv, hvad du vil have. Hvad skal du komme i? Det er gift. Det er godt, at man lige skal have et nummer der. Ja, det vil jeg også gerne. Du kan da bare jeg vil lige se, jeg kan lige airdrop det til dig. Jamen, jeg kan læse, men du kan bare spille mit nummer, ikke? Så kan jeg bare ringe, hvis I skal have noget transport, ikke også? Jo, hvis du bare kan airdrop det. Det kan jeg love dig for, jeg kan det. Jamen, jeg har også en helikopter, hvis det skal være rigtig hurtigt væk for folk, så har jeg en helikopter, hvis det er. Lufttrans. Der er lufttrans, ja, lige præcis. Så er det airways trans. Der er mange trans. Det kan hvilken prisleje snakker vi i helikoptertrans? Altså helikoptertrans, det koster lidt. Altså det kommer lidt an på, hvorfra, hvor til, ikke? Og hvor kriminel, eller hvor svært situationen er, ikke? Altså hvis man skal ind midt i byen, så kræver det nogle licenser og noget, ikke? Det skal jeg lige gå og battle lidt med det, ikke? Jo, men du kan flyve under radaren, kan du ikke? Jo, det kan man jo teknisk set godt, ikke? Altså hvis så længe man ikke bliver skudt op i røven af betjent, det er ikke så, at man skulle flyve alle vejen, men mere... Men du kan jo ringe, hvis du har brug for noget lufttrans, så ringer du bare jamen, til mig. Jamen det kan godt være, hvis jeg skal have transporteret et eller andet fra A til B, som er sådan lidt lysskyet. Ja, lige præcis. Eller hvis du nu for eksempel står inde i en stor gård, hvor der er et meget højt hegn omkring og ikke kan komme ud, så kan du også ringe til Rilos Trans, så kommer jeg også og hiver dig ud derfra. Det er ingen problem. Nå, det er fandme smart, det. Der slet ikke det er ulovligt, selvfølgelig. Lidt ligesom de her fængselsmure, de er også høje, ikke? Ja, det er lovligt. Det skal jeg ikke. Du putter over min mund, men det er muligvis det, jeg mener med det. Det er korrekt, ja. Ja. Jamen, det skal jeg skrive mig bag øret. Du skriver det bare lige, hvor du har lyst til. Det er Rilos Trans. Vi kommer i alting, og for tidligt. Og nu har jeg mit nummer, ikke også? Jamen, det er skide godt.
Så er rigtig sgu i byen igen, det kan jeg have med lov dig for. Har du mange penge på serveren, eller hvad? Ja, altså, jeg har lige købt en bygning til en værdi af 500.000. Så har jeg en helikopter til en værdi af 300.000. En fuldt tunet Lamborghini til en værdi af 240.000. Og så har jeg 212.000 på kontoen. Så altså, indtil videre, synes jeg faktisk, jeg har okay penge. Altså, bare lige til at køre RP'et, ikke? Du ved, stille rum. Jeg skal jo også have nogle køretøjer til, når vi skal til at starte virksomheden deroppe. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at fungere. Jeg har faktisk skrevet til udviklerne på serveren, om vi måske kan lave et transportfirma. Altså, køre nogle busser eller andet. Det kunne sgu da være hyggeligt, kunne det ikke det? Kan du tage bollers på tur i Rilles turbus? Jamen, det var det, jeg gerne ville have. Jeg vil gerne have en turbus. Jeg vil legit gerne have en top-tunet bus, jeg kunne køre rundt i. Jeg ved bare ikke, om det er noget, der kan lade sig gøre. Jeg har luftet det for udviklerne, om man kunne få en bus, man kunne køre rundt i. Hvad er status på de 400-500.000, Ambrillo har lånt? Lige i øjeblikket er der ret stille i den sag der. Der er faktisk ikke sket nogen udvikling siden sidst, vi snakkede om det. Så indtil videre, så er det gratis penge, men jeg kan slet ikke bruge bygningen til noget nu. Så funktionaliteten i den erhvervede ejendom er ikke optimal på nuværende tidspunkt. Den her tidshorisont, det er det bestemt ikke. Se, der er en bus der! Det er sgu da bare sådan en bus, jeg skal have. Ej, det kunne faktisk være fedt at tage den. Altså hijack bussen. Vent, er den allerede hijacket? Nej! Kraftdæmme, du! Sådan skulle sige, du! Så er vi i gang, du! Rino Trans, op og kører, du! Lol! Hvad er chancen? Ja, det ved jeg ikke! Der er det, Rino Trans. Kan jeg bygge på et lift nogen sted hen, måske, eller hvad? Nej, jeg er faktisk lige på vej ind og få noget. Nå, for helvede, ja, det rager mig en skin. Nå, det er jo, jeg kører via, så god dag, ikke? Og der er et fedt horn. Og stadig ingen kunder. Ej, det er sgu hårdt. Man er nødt til at opsøge folk, du. Man er sat nødt til at opsøge folk. Prøv lige at tænke at have en tunet version af den her. Altså, hvor den var farvet om, og der var logoer på siden, og du ved, den accelererede som legende og sådan noget. Det kunne være så fedt. Og lys under måske. Er der nogen, der efterlyser noget trans? Hvad så? Kom der indenfor. Hvad sagde han, Rillo? Trans også. Rillo, jeg er blevet mor. Er du blevet mor? Ja, jeg er blevet far. Rillo, jeg kan ikke... Hvad fanden er der foregår? Har I bare ligget der? Nå, okay, det skal jeg ikke blande mig en ski. Jeg kører bare bus, du ikke? Det er også. Fuck, jeg blev mor i dag. Jeg blev far i dag. Så er der rigtig meget. Ja. Altså, I kan godt se ham med burgertrøjen. Ham har jeg adopteret. Han er et år yngre end mig. Nå, for helvede. Ham. Ja, det rager mig en ski. I må ikke råbe så højt, så kan jeg sgu ikke koncentrere mig om at køre bil her. Eller taxa, bus her, det for helvede. Jeg skal til bus. Nej, hospitalet. Skal til hospitalet? Nå, så køber der bare derovre. Altså, det er fint nok. Det er jo sponsoreret af kommunen, det her jo. Det er jo det der her professionel bustrans, det her. Lige før var du taxichauffør, men det er du ikke mere lige nu, eller hvad? Jo, jeg kører sgu stadig taxa, men jeg har bare fundet en større taxa. Ja, okay. Prøv at tænke, hvor mange kunder jeg kan have med i den her. Det er jo ikke ud til, at du kan køre taxa lige nu, men er et bus lige nu, altså. Du skal lige have lidt øvelse. Ah, men jeg skal, ja, det er fordi, det var en, jeg stjal for en gut der. Altså, skal lige have lidt øvelse, du, inden jeg kan begynde at køre den, ikke? Ej, jeg var ikke noget, du for helvede om. Det er kraftigt ulækkert, det her. Det skider jeg på. Det er med ulækkert, det her. Hvad med ulækkert, mand? Fuck, du klammer, Arne, mand. Er du sindssyg, mand? Hvad laver du? Hvor rækker du dig i bussen, mand? Ej, hvor er det ulækkert, det er. Jeg tror lige, skal på pillboks en gang. Det kan det godt være, at lige skal have ham ind på pillboks. Arne, der er en pose om bag din sæde, mand. Hvad er det, jeg har bragt dig i? Ja, så hopper I bare. Så stiger vi af, og så stiger vi på. Ha' en god dag, ikke også? Nå, skal I alle sammen af? Ja, vi ses, ikke også? Trans over and out. Det er sgu da Jeppe. Hvem er Jeppe? Jeg kunne lige have tankerne, det håber jeg ikke. Det var ikke noget mål lige at vente 5 minutter, vel? Du ved, det sluger jo kraft, det er brændstof, som en sol, den her, det er helt tosset, du. Ja, det er også et ordentligt svin. Ja, det er det kraft, det er, du. Det er sådan noget, jeg tror, det er sådan noget B8, der ligger i ham bagved. Jeg kan godt takke dig, selvom den er lånt. Åh, jeg vil ønske, at jeg fucking kunne have en bus i det her spil. Jeg vil ønske, at jeg bare kunne få lov til at købe en bus, og så kunne jeg tune den. Bare tune lidt, farve den om, du ved. Lave noget logo på siden og sådan noget der. Lave et busstop op ved dig. Jamen, det kunne være så fucking nice. Hvor mange kan der sidde i bussen? 4 personer, ligesom i bilerne eller flere? Jeg tror, der kan sidde rigtig mange i den her. Det kan jeg love dig for. Vi har lige 4 eller 3 gutter indenfor. Ja, så er det sgu ordentligt, du. Bare rolig, du. Jeg styrer på det, du. Ja, det er sgu fint. Jeg sidder lige og snakker lidt med makkeren her, men han siger ikke så meget. Nej, han er ret stille, typen. Han kører bare med, fordi hans mor siger, han skal ud en gang imellem. Og så tager han med på en tur, du ved ikke. Okay. Nå, du kører måske også sådan lidt. Det er måske sådan lidt handicapbus, så. Ja, det kunne man sgu da godt. Altså, nu har jeg jo 2 med i dag, du ved ikke, som jeg kører handicapbus for, ikke? Og det synes jeg sgu er fint nok. Det giver vel penge i sidste... Ja, det giver vel penge i sidste ende, du ved ikke? Der er kun 2 i de bussen. Hvad sidder du og ryger, eller hvad? Jeg skulle have en cigaret eller noget, måske. Må man godt ryge herinde? Du må godt ryge herinde. Du skal næsten ryge herinde. Altså, du må godt ryge i bussen. Okay. Ja, det er lige meget, hvad man ryger, eller hvad? Ja, så længe det er bare ikke for dit ansigt, så er jeg ligeglad. Du kan bare ryge. Det er tosset i, hvad du har lyst til. Nå, det er fandme da totalt lykke. Ja, der skal sgu ikke mange nå, du. Altså, i Rillos Trans, der skal man sgu næsten ryge, du. Se, der er ventilation oppe i loftet. Det kan jeg love dig for, at klimaanlæg og varme i sægerne og ventilere. Altså, godt førersæt og ventilere det ikke, men altså, sådan er det jo, ikke? Jeg er fandme også, jeg er lidt stresset, så jeg tager også bare lige til lige og slappe af, du. Nå, det er fordi, du er ude og køre bus for første gang, måske, eller hvad? Ja, det er fandme, det er sgu ikke fint, det her. Det er jeg for fanden.
Ja, det er meget hyggeligt, ikke? Jo, det synes jeg. Jeg nyder det faktisk også bare lidt rundt i... Ej, det er sgu ikke lige fordi dørene, de virker så skide godt, må jeg ærlig erkende her. Hej, Bus igen. Ja, velkommen. Velkommen. Så kører vi nu. Jeg er færdig med at brække mig. Don't fear, Rilo Skogis, jeg siger. Hvor fik du købt den bus henne? Jamen, det er en, jeg har stjålet. Men jeg vil fucking gerne have den. Jeg vil fucking gerne have den bus. Jeg skulle lige til at sige det, ja. Ja, lugter en lille smule mærkeligt derom bag. Du skal bare ikke komme for langt ned i stagerækkerne dernede. Hold kæft, det vil sige, at vi er 5 mennesker nu, eller hvad? Ja. Kan I jo mange mennesker, men egentlig kan være den her? Er det ikke bare, der holder tak? Det kan være, vi skal prøve at se, om vi kan få den fyldt op. Det kunne være meget sjovt at prøve at fylde den op. Så kan vi lave et bankrøveri op i Nationalbank nu, og vi er i gang med alle de mennesker jo, ikke? Hvad er et bankrøveri, mor? Ja, vi der... Hvad snakker du om, Rilo? Nej, jeg laver sgu ikke bankrøveri. Men jeg kører bare taxa, ikke? Snakker du om, Rilo? Jeg kører bare taxa, for helvede. Det var buschauffør. Eller bus, i øjeblikket godt nok. Hvem er Rilo for en? Rilo, der har lagt køre. Ja, det er chaufføren. Det er mig, der er Rilo Skogis. Det er din bedste far. For Rilos Trans. Det er ham. Hej, bedste far. Chauffør. Han er skide skøre og chauffør. Husen leger rund, oh my god, okay. Hvad så til video? Hej alle sammen, velkommen til den her video, vi står og synger. Se jer, vi og synger. Og det kan få det med hester, og det få det med nyer. Og andre fyre. Kæft, det er kraftigt en fed. Det er ligesom om, man ser bunden bedre. Goddag her. Hvad sker der her? Hvis... Det er ikke dig. Nå, det er ikke dig, der er mekaniker. Det er okay, ikke? Hvis man skal lave sådan noget bus, det er det noget, du kan lave måske, tror du? Det ved jeg sgu ikke. Det har jeg aldrig prøvet. Der er en del playarbejde i den, sådan noget. Jeg ved ikke. Kan du fikse den, tror du? Det ved jeg ikke. Eller så kan jeg lige komme tilbage senere, hvis det er... Det, jeg har lige specialklassen med på tur, du ved ikke, så de skal lige tur rundt i bilen. Ja. Jamen, det er godt. Jeg ser lige, hvad jeg kan finde og få og sådan nogle ting. Jo, så kigger jeg forbi senere. Har du fået det bedre siden i nat? I nat? Jeg kan slet ikke huske, hvad jeg lavede i går. Jeg ved ikke, jeg tror bare, jeg har ligget på sofaen hele dagen. Ja, jamen, det er bare, lad os sige det så. Nå, okay, jamen, har du set noget, eller hvad? Altså, jeg har i hvert fald kørt derhjem. Nej. Når du køber hjem, du må sgu ikke køre, bussen for helvede, du må sgu ikke køre bussen. Det er jo transfirmaet, der skal køre bussen. Når du køber hjem, nå okay, jeg bliver bare hjemme. Næste gang, så får du ind over fingrene, det er... Eller så hørte jeg, at du ikke fik nogen lommepenge. Så for helvede, så er der nogen, der får... Skal I med, dreng, eller hvad det er? Sådan friske gutter? Jeg vil bare sige, Arne, han er... Arne, det er min søn. Nej, det er ikke, det er min søn. Du er ikke engang min mand, altså. Helt ærligt, hold dig væk. Hvad snakker du om, mand? Hold dig fra mit barn af. Jeg er nødt til lige at køre en tur med specialklassen. Jeg håber, I vil have mundskyld, du ved. Så pisse på bakkealarm. Jeg vil lige tage en lur her i bussen. Ja, du tror bare, det er fint, du. Det er helt godt. Kraft, det er med du. Nej, det er det sat med sær, fordi den er blevet fuldstændig blokeret her. Jeg ved ikke lige, hvad fanden er den idiot, der har lavet den bagrute her. Jamen, jeg kan åbne. Jo, jeg kan lige prøve. Jeg har der kraftigt med så mange knapper. 2 sekunder. Og den der, eller hvad? Der er nogle neonlys, kan jeg se her. Nå, det er så ikke slået til. Windows. Og det er der sgu heller ikke noget. Okay. Jamen, jeg kører sgu nok. Jeg ved sgu, om jeg kører på noget iMac eller noget. Jeg ved ikke, jeg kan sgu ikke lige finde ud af. Det er som om, den ikke rigtig kan det der. Jamen, det er sgu også godt at lige have døren lidt åben, så vi kan runde godt igennem. Jamen, det er så kan du ryge en smøg, uden bliver sur over det, ikke? Ja, du skal ryge herinde for helvede. I Rilos Trans, så skal man sgu ryge. Ja, det er et skilt, der står, hvor der står rygning forbudt. Jeg har faktisk lidt overvejet nu, hvor jeg har, du ved, mange små biler og sådan noget, jeg kører trans, ikke? Så kunne jeg kalde den her for Transilla. Det er fordi, det er det store køretøj, ikke? Det er monsteret. Det er et kæmpe trans. Kæmpe trans. Jeg synes bare, Transilla, det har sådan en god klang, du ved, ikke? Det lyder sådan, det lyder virkelig, som om man bare gerne vil køre med Transilla. Ja, Transilla, ikke? Det lyder sgu da hyggeligt, sådan dejligt afslappet, og der er konkurrenterne. Fy for satan da. Så er der bund og røv, mand. Kør dig ordentligt, mand. Ja, så mister vi bagdøren. Mister jeg lige en dør der, eller hvad? Ja. Åh, for helvede. Så er der fucking lort. Ja, det er også lige meget. Den skal stå. Ja, det er fint. Der skal være noget luft igennem, jo, ikke?